Hej og velkommen til. I dag der skal vi kigge lidt på, hvordan magnetfelter kan være med til at afbøje visse former for stråling. Og til det der har vi stillet et meget let forsøg op. Vi har en Geiger-tæller, vi har en måler her, og så har vi i det her tilfælde en kilde, der sidder heroppe. Og på skoler der har vi jo generelt tre typer kilder. Vi har alfakilden, som består af heliumkerner, som er et positivt kernepartikel. Der står 2 protoner og 2 neutroner. Og så har vi gamma, som egentlig også udsender nogle alfapartikler typisk, men gamma er ren stråling, altså ekstrem mikrobølgestråling, gammastråling, som er neutralt ladet. Og så har vi betastråling, som består af elektronstråling, som derfor er negativ stråling. Og man kan sige, når vi snakker magnetfelter, så er teorien jo egentlig, at et magnetfelt vil kunne afbøje ladet stråling. Og af dem vi har her, der vil det jo være protoner, fordi de er positive, altså alfapartikler, og elektroner, som er vores betapartikler. Det der bare er, og grund til at jeg har sat beta på her, det er, at alfa jo bliver bremset af det meste, for eksempel et par centimeter luft. Og de er meget tunge, de er jo 8.000 gange tungere end de elektroner, der kommer ud her. Så derfor også svære at afbøje, og det vil gøre, at vi havde meget, meget lidt plads at afbøje dem i. Så derfor, når vi skal lave forsøget, jamen, så bruger vi betastråling. Princippet er egentlig det samme, fordi at magnetfelter egentlig påvirker ladede partikler, jamen, så burde det påvirke. Og lad os se, om det virker. Nu har vi ikke tændt for magneten, nu er det bare en betakilde, der ligger over for vores Geiger-tæller, eller vores Geiger-Müller-rør her. Vi har indstillet den her til 10 sekunder og måle henover. Så prøver vi først lige at tage en måling, hvor at vi ikke har magnetfeltet tændt, og så prøver vi at tænde magnetfeltet og se, om det gør en forskel. Det er sådan set princippet i det. Så vi starter forsøget. Venter 10 sekunder. Og får omkring 400 hits. Og det er så fint. Så tænder vi. Jeg synes, det larmer lige så meget, men nu må vi se, om vi kan bremse noget af det. Eller ikke bremse. Afbøje hedder det. En lille bitte smule. Det var ikke meget. Lad os se, hvad der sker, hvis vi skruer op for magnetfeltet. Det tog endnu lidt. Vi har taget en lille del, cirka omkring 30 hits per gang, vi skruede op. Så der er altså en svag afbøjning. Hvis vi lige slukker igen for magneten, flytter den og tænder igen. Og nu vil sige, at nu har vi taget en af målingerne af hver i virkeligheden, der burde man så rigtig mange. Vi ender på omkring de 400 igen. Så med andre ord, det at vi har et magnetfelt, tager altså noget af den her stråling. Og man kan så sige, jo, nu er det jo så også en aktiv betakilde, der smækker afsted med rigtig, rigtig mange hits per sekund, vi har sat op her. Man kan sige, at hvis vi fjernede den her fuldstændig, så er der altså det vi skal beskytte mod, for eksempel på Mars eller andre steder, hvor det kunne være interessant at sætte sådan et skjold herop, jamen der skal vi jo ikke beskytte mod noget, der er så farligt som det her. Men det er selvfølgelig klart, at hvis det er, at vi er inde i en atomreaktor og skal skærme mod stråling, jamen så er det nogle meget, meget kraftige magnetfelter, vi skal bruge for at fjerne det, for det fjerner altså kun noget af det, fordi der er altså fart på de her små partikelstrålinger. Men som vi tydeligt kunne se, jamen, hver gang vi skruede lidt op for den, så gik vi en lille smule ned i, hvad der egentlig kommer frem, fordi noget af det bliver bøjet uden om magnetfeltet. Så succes på alle mulige måder. Magnetfelter afbøjer altså ladet radioaktiv stråling. Yes, tak skal I have.